Ja. Det var faktisk meningen, at jeg ville have lavet noget andet end sådan en video, hvor jeg bare siger et eller andet, men det blev sgu ikke til noget, så nu må jeg sige et eller andet. Jeg ved bare ikke lige hvad. Så det er jo godt nok. Ja. Jeg vil simpelthen snakke om, hvordan vejret er udenfor og sådan noget. Eller, nej, det vil jeg egentlig ikke. Ja, jeg vil sige, at jeg arbejder på at lave noget nu her. Lave sådan et projekt. Altså på min kanal. Og ja, det arbejder jeg på. Og det kommer nok ud næste weekend. Så ja. Og så ja. Næste weekend, der kommer der simpelthen noget andet ud, end hvor jeg bare sidder og snakker om alt muligt lort. Så det skal jeg glæde jer til. Så ja, vi ses.